Er du fan af den traditionelle opbygning af en opvaskemaskine, men med twist, så vil den her model ikke skuffe dig. På trods af den traditionelle indretning, så har Grundig gjort den fleksibel, og så har den plads til 14 kuverter. Maskinen består af en bestikbakke i toppen og de to traditionelle kurve, men du får faktisk også en bestikkurve i bunden. Den kan selvfølgelig tages ud for mere plads. Bestikbakken i toppen er en af de ting, der gør, at modellen her er fleksibel. Du kan nemlig forskyde den i niveauer fra højre og til venstre. Ved at den har bestikbakken i toppen, så får du også mere plads i underkurven til tallerkener, gryder og andet større service. Overkurven er højdejusterbar, og det betyder, at kurven kan sættes højere op eller længere ned, afhængig af, hvor du ønsker at skabe plads. Justeringen kan også foregå, selvom kurven er fyldt. Den har 8 programmer og 5 vasketemperaturer. For eksempel så får du med den her model et Quick Wash, som er et lynprogram, som vasker på kun 58 minutter. Og et miniprogram, som vasker på kun 30 minutter. Derudover så får du også et intensivt program til det mere genstridige snavs, som vasker ved 70 grader. Du får også et all-in-wash, som vasker med forskellige tryk og forskellige temperaturer i over- og underkurven. Det betyder, at du kan vaske glas og andet skånsomt service i overkurven, hvor trykket og temperaturen er lavere. Og i underkurven der kan du vaske det med højere tryk og temperaturer til det service, som kan holde til det for at skabe et helt rent resultat. På den her måde så kan du altså vaske alt dit service i en og samme vask, og det er utrolig effektivt. Maskinen har sensorstyring, som betyder, at den måler mængden af snavs i vandet. Hvis vandet er meget snavset, så tilpasser maskinen programmet, så opvasken bliver helt ren. Omvendt forkortes programmet, hvis mængden af snavs i vandet er mindre. Så kører maskinen ikke længere tid end nødvendigt, og den bruger derfor ikke unødig energi. Men du kan dog være sikker på at få et rent resultat. Som ekstra funktioner så kan du tilvælge ekstra tørt resultat, hvis du f.eks. har plastikbøtter i maskinen, som ofte har svært ved at blive helt tørt. Hvis du er i tvivl om noget, så kan du altid kontakte os på telefonen.